Sådan udgiver du din PowerPoint til en PDF-fil. Når din PowerPoint er færdig, skal den omdannes til en PDF-fil, som er den, du skal aflevere. PDF-filer læses nemt på iPads og andre medier. Du kan ikke rette i en PDF-fil, og derfor er det selvfølgelig det endelige resultat, man publicerer af den vej. Sådan gør du. Start med at trykke på Filer. Vælg den, der hedder Gem og send, og vælg den, der hedder at oprette PDF eller XPS dokument. Og klik herefter på knappen. Du skal nu give dit dokument en passende titel, og ofte så vil den hedde det, som din storyline er gemt som, og her kan du se, at den hedder Trolden Theodor. Men der står for eksempel her Øve Master, og det gider jeg måske ikke lige have med, så jeg kan jo lige lave titlen om. Pas på ikke at komme til og slette det, der hedder .pdf. Derefter skal man optimere sin fil. Der er som regel 2 muligheder, til standard eller den, der hedder mindste størrelse online udgivelse. Man klikker på mindste størrelse online udgivelse og lægger lige mærke til, hvor man gemmer sin fil, og det kan så for eksempel være, at jeg gemmer den her på skrivebordet. Jeg trykker på udgiv, og så vil man se på mit skrivebord, og vi kan lige se på mit skrivebord, jeps, her ligger filen, og den fil sender man jo bare på mail, som beskrevet på jeres studienet. Så nemt er det. Jeg glæder mig til at se den.